Det er den sidste prøve. Min fremtid afhænger af det. Jeg skal bare have 12. Vil du med til den der fest morgen? Ej, jeg har prøvet dagen efter. Ej, kom nu, jeg kan lægge på 4,1. Jeg mangler stadig en del. Der kommer et gratis drinks, og den fedeste DJ kommer. Der sker aldrig noget i den her by. Det er den eneste fest. Nej, det kan jeg ikke. Min uddannelse er vigtigst.